Så er det 3. aften i streg, jeg skal ned og bade. Og indtil videre har jeg faktisk fået den erfaring, at jeg får så meget energi, det er svært at falde i søvn. Og mine nætter er urolige, det vil sige, som om jeg har for meget energi i kroppen. Det er ikke dårlige drømme, eller... Nej. Det er som om, at... Og jeg ved, at overgangsalderen godt kan have noget med det at gøre. Det er bare som om, det er sket her, efter jeg begyndte at bade. Så nu bliver det 3. forsøg. Og så min nat i nat også er påvirket af det, så står jeg op morgen tidligt og begynder at bade fra om morgenen af. Og så må vi se, om det hjælper. Så nogle af jer, der har nogle gode idéer til det her, så og nogle gode erfaringer, giv den endelig gas. Jeg har været på arbejde på min skole i dag. Soul Coach uddannelsen, og der har vi skulle lære om forskellen mellem selvtillid, selvværd og et mindre værd er noget, man får, når man ikke har de andre to. Og hvad det egentlig er til forskel. Og selvværdet er en handling, man selv gør, som man synes, man kan anerkende sig selv for. Det vil sige, man har faktisk klart kommunikeret med sig selv, om hvad man synes, den her handling er for, at man kan anerkende sig selv. Og indfrier man det, så får man selvværd. Det er ikke noget andet, der giver en, det er selvets værd. Og selvtillid. Tillid er noget, man får, når man holder det, man lover. Og når det er selvets tillid, ja, så er det noget, man lover sig selv, og noget, man holder for sig selv, altså over for sig selv. Og det har vi haft meget arbejde med her i den her weekend. Nå, jeg vil gå ned og bade, for jeg har en aftale med mine drenge senere, og det bliver dejligt. Vi ses. Godmorgen. Det er godt nok morgen. Sikke en omgang her hos mig. Det med at bade hver evig eneste aften, det giver mig simpelthen så meget energi i min krop. Endorfiner eller energi, eller hvad end det er, det ved jeg faktisk ikke. Så det at sove, det er sådan noget, jeg gør i nogle timer, og så skal jeg op og lige på toilettet, og så, det er sådan lidt gammelkoneagtigt. Og det er lidt noget nyt, der er kommet, som jeg ikke plejer at have. Jeg synes, jeg plejer godt at kunne bare gå i seng og sove. Og det er som om det er kommet, efter jeg begyndte at bade om aftenen, i det der hjernedøde, iskolde vand. Yep. Så det er ikke slettet. Det er bare ganske enkelt rykket til her om morgenen. Fordi jeg tror ikke på, at det ikke er sundt. Jeg tror faktisk, det er mega sundt. Jeg tror også, jeg har søvn i øjnene endnu. Jeg tror faktisk, det er mega sundt. Så jeg har noget af en fridag foran mig. For nu arbejdede jeg jo i weekenden, og så har jeg altid fri om mandagen, når jeg har gjort det. Og min mandag i dag er at stå op og ned og træne sammen med Julius, inden han skal på arbejde. Og efter træning, så har jeg aftalt med mig selv, at jeg går hen og bader. Og efter jeg har badet, så vil jeg nyde solen, jeg vil gå i parken, jeg vil gå mig en god, dejlig lang tur. Og så skal jeg have farvet min hårbrund, hvis I kan se. Jeg er ikke så mørk orange. Så det skal jeg til lige at være, fordi herovre der er ikke orange, der er hvid. Og det er jeg klar til. Det er bare ikke en del af processen at blive gammel hos mig. Så i med noget henna, og det er nødt til at være på en fridag, for at det skal sidde i 3,5 timer. Og det er fordi, jeg vil gerne have det til at ligne den farve, som jeg er født med. Og jeg glæder mig til at gå over i hængekøjen og meditere oven på sådan en weekend med arbejde. Og jeg har lige set en myg. 2 sekunder. Sorry. Så slår jeg lige noget hjælp på åben skærm. Jeg glæder mig også til at skal microneedle mit ansigt og vise jer, hvordan jeg gør. Selvom at jeg ikke er jeg er uddannet, men selvom jeg ikke kan uddanne dig, og ikke kan tage ansvar for, om du går i gang, bare fordi du ser mit, så kan jeg altid råde jer til at tage et kursus. Altså, det er ikke et særligt vildt kursus, hvor man lærer det. Så skal jeg tage fat i min
hud på maven i dag. Og det er jeg meget spændt på. Det er første gang, jeg skal det. Jeg er meget spændt, fordi at jeg skal have min menstruation om 4 dage, så jeg er ekstra øm og pirlig og, I ved, sådan rigtig hajer-agtig. Så jeg er spændt på, hvordan det går, men det vil jeg også vise jer. Og jeg er også spændt på, hvordan den virker til min hud, fordi jeg har jo ikke prøvet den før. Det er jo noget, jeg skal prøve af. Og så må vi se, hvordan og hvorledes det bliver. Nå, godmorgen for mig og følg med i de næste video, for jeg laver sikkert en del flere i dag. Nu står jeg så her nede i køkkenet og skal til at have min morgencocktail. Og så kigger ud over vinduet, og jeg kigger ned i min have. Græsset, det melder, at det trænger til at blive slået, og der er altid et hav af opgaver, når man bor i hus, og når man har børn, og specielt når man har drengebørn. I hvert fald her hos mig. Der er det her, man efterlader sokkerne, hvor man har taget dem af. Det er bare noget, der kører. Og selvom jeg på min tavle har sådan et regnskab kørende, så alle skal betale, hvis jeg skal opføre mig som Askepot. Og det gør de gerne. Det er slet ikke det. Det er sådan en løsning, vi har lavet. Og så står jeg og kigger ud over, og så tænker jeg lidt over min weekend. Jeg har lært mine elever at arbejde med, fordi vi har skulle rejse tilbage til tidligere liv, og arbejde med at forstå den karmiske del. Altså, hvad er det, vi trækker karmisk med os fra et tidligere liv, som vi ikke har lært? Og hvordan ser man det? Hvordan kommer man ind helt i dybden af kernen af klienten, sådan så man kan hjælpe sin klient? Og det har faktisk været en mega spændende weekend. Og så står jeg her og tænker, at mange af os har et fortravlet liv, imens børnene er små. Det har jeg da haft, et meget fortravlet liv. Hele udredningen for mine børn måtte jeg praktisk talt stå for når deres far skulle have et specielt jul ind, så blev det aldrig til noget alligevel, eller huske at tage Andreas med til medicinsk samtale, så blev det heller ikke til noget. Så jeg havde et virkelig, virkelig, virkelig hæftigt, aktivt liv. Så meget så Clara, hun sagde engang til mig, at mor, jeg har aldrig set dig have venner eller veninder. Og det havde jeg faktisk ikke rigtig. Jeg havde dem, men jeg dyrkede dem faktisk ikke. Så jeg står her og er så taknemmelig for de veninder, der er her endnu. Og det, så ved man bare, det er ægte venner. Alt imens, at jeg skal have mast min hele citron, som skal i min espresso. Fordi citron og kaffe så jeg i et opslag, og så tænkte jeg ved med 100% sikkerhed, hvordan man fikser et menneske. Altså psyken og sjælen. Men det andet er jeg ikke klog på, så det kan der blive. I hvert fald på min egen krop. Så en lille hel citron, eller en halv stor citron, kommer i min kop. Jeg fandt ned på sådan en marked, vi har her i Horsens. En lille kop. Ned i. Den skal så blive til en dejlig kop kaffe. Så står jeg og tænker over, at det er min fridag i dag. Og i virkeligheden vil et menneske, der er på livets løbebånd, sige, jeg skal slå den græsplæne. Det skal der have noget. Og jeg siger i stedet for, at hvis jeg har nået alle mine opladningsopgaver, og jeg føler mig fuldendt, og jeg føler mig ladet op, det kan godt være at slå græsset. Det gror alligevel igen i morgen. Så kan det være at slå græsset. Fordi græsset er ikke vigtigere end, hvordan jeg har det indeni. Græsset er simpelthen ikke vigtigere. Oprydningen er simpelthen ikke vigtigere. At der rent er, ja, det er jo sundhedsskadeligt. Vi kan virkelig jage med os selv. Og det lærte vi i weekend meget om det her med, at vores mindre værd, det er simpelthen sådan en candida-svamp. Den dyrker nærmest sig selv. Jeg ved ikke særlig meget om candida-svamp, det var bare det ord, der kom til mig. Og det der mindre værd, det jager os rundt
alle mulige steder. Det er jeg også udenom selvværd, udenom selvtilliden. Det driver os simpelthen rundt i managen, til vi knækker sammen og ikke kan mere. Eller vi snærer vores medmennesker, eller vi bliver sur på verden. I går, da jeg kørte på arbejde, og jeg kigger ind i alle de her biler, der enten holder ved siden af, til den ene eller den anden side, eller over på den anden side, på snart skal køre. Jeg bliver ramt af tanken, er folk slet ikke klar over, at ansigtsmusklerne slapper mere af, når vi er glade, når vi smiler? For vi sidder alle sammen på en eller anden måde med mundvigene nedad. Og er lidt bange for livet. Eller for det, vi ikke når. Eller den, vi ikke er god nok til at være. Det er trist, ikke? Og de mennesker, der ofte er aller værst til at tænke sådan, er faktisk de mennesker, der leverer over evne hver dag. Og så er det de mennesker, som spiser gratis. Som bliver så sur, hvis de ikke får. Og så er det de mennesker, der ikke kan finde noget at bede om, så de bliver sur over, at de ikke får. Jeg ved ikke, hvem du er. Men jeg hører til dem, der godt kan blive rasende, når jeg synes, nu har jeg givet den så meget, og hvorfor giver du ikke bare igen? Men heldigvis hører jeg også til i den her proces, og virkelig blive god til at give mig selv igen. For det jeg giver mig, kan ingen tage fra mig. Men det du giver mig, kan jeg godt føle, at jeg skylder noget for at give igen. Kender du det? Så husk nu for Guds skyld at smil. Det smitter. Det minder mig om min tatovering, jeg har her. Rigtig lang og småt. Som virkelig symboliserer mig, at det er engelsk. Og selvom jeg kører på lang tid, så håber jeg, at du vil høre det let. Altså må du jo forhåbentlig hoppe af og gå til næste video eller spole frem. Nu skal du høre. Smiling is infectious. You catch it like the flu. When someone smiled at me today, I started smiling too. I passed around the corner and someone saw my grin. When I smiled, I realized I passed it on to him. I thought about that smile. Then I realized its worth. A single smile just... Der gik uret skulle lige i gang. Jeg skal op nu. A single smile just like mine can travel round the earth. Sådan er det altså at lave live video. Now, so if you feel a smile begin, don't leave it undetected. Let's start an epidemic quick and get the world infected. Tænk engang. Hvis du altid efterlader det, du er sammen med, bedre end det, du kom til. Jeg er hende, der samler toiletpapiret op på toiletterne og vasker mine fingre grundigt. Fordi så kan det næste menneske ikke komme ind og se det sjusk og blive mindet om, at den har sjusket. Eller tænk engang, hvis verden var perfekt. Jeg kan kun tage sig af mig og den vejledning, jeg giver mine klienter. Jeg håber, du gider tage dig lidt af dig. Nå, det var sgu en lidt mere alvorlig runde, der lige var der, var. Nå, nu skal du høre. Så går vi altså ind i coffee making. Jeg arbejder ude i en virksomhed, og den virksomhed giver julegave, og der fik jeg en espressomaskine i julegave. Ja, jeg er virkelig heldig. Og jeg fortæller mig selv det hele tiden. Og jeg vil gerne have mere end tro på den. Nå, så jeg laver min espresso, bobolum, i med kaffen. Og så skal jeg jo så også have det der shinsitsu, som jeg ellers plejer at putte i vand. Eller det hedder ikke shinsitsu, det hedder
Shilajit. Det skulle godt, når man ikke kan læse det, man kan høre det i sin øresnegl. No offense. Det er fandme dejligt. Shilajit. Jeg var så heldig, at jeg pludselig rendte over en reel, der så sagde, put det varmt vand, så nu kommer den i min kaffe. Min kaffe, den er i forvejen med citron, kardemomme, ingefær, ægte kanel og hvad fanden er det hedder? Turmeric, hvad det hedder? Gurkemeje. Og så er det bare imellem. Det er min morgenprojekt, og så skal jeg selvfølgelig have min elektrolytter. Og nu smider jeg med den. Og min elektrolytter. Og mit keratin monohydrorati 2T. Jeg kan godt udtale det. Det er da læse noget, ikke? Og I kan nok godt høre det. Monohydro. Det skal jeg også have. Og så skal jeg sidde og kigge på alt det, som jeg kan være taknemmelig for. Ikke alt det andet. Det er ikke ens betydende med, at alt andet ikke er der. For selvfølgelig er det det. Men hvis du dyrker ukrudtet, så vokser det. Hvis du dyrker rosenbusken, så vokser den. It's just a choice. As love is. Nå, nu har jeg godt nok for meget morgenstemme og morgenvideo her fra mig. Nu vil jeg lave min kaffe og enjoy it. Hej hej. Se den næste, der kommer mere i dag. Sæt mig på pause, hvis jeg er for lang. Jeg tror, du får rigtig mange gode ting at tænke på med mig i dag på min fridag. Jeg sidder herude foran fitnesscenteret og skal tage ind og træne ben, og jeg elsker at træne ben. Julie skal på arbejde, så han er kommet og sagt, at jeg skal løfte rigtig meget på arbejde, så jeg tror, det bliver min træning i dag. Og det er jo så fint. Så nu kan jeg virkelig træne benene grundigt igennem. Normalt træner jeg lidt på hans præmisser lige for tiden, imens jeg gør ham klar til det her træningsprogram, så han kan træne selv, når han har lyst til det. Jeg har jo rodet mig ind i de her singlegrupper, som I ved, så er mødet med et andet menneske noget, der underviser mig i mig, og hvor langt jeg er nået med min egen udvikling. Jeg er slet ikke klar til at skulle have en partner lige nu overhovedet, og faktisk overhovedet ikke interesseret på noget plan. Jeg er interesseret i at finde helt ind til kernen af mig, og finde ud af virkelig at være glad. Og jeg er meget filosoferende og eftertænkt som menneske. Inde i den her gruppe er der en stor, altså sådan lidt en bodybuilder, en der virkelig har kæmpet og arbejdet og trænet, så det basker. Og han slår bare et hyggeligt billede op, var det dejligt efter en god morgentræning, og ønsker os alle sammen en god dag. Og der er altid en eller anden, der lige skal skrive, ja, det er da dejligt med træning, så længe det er uden steroider. Og jeg bliver lidt mødt af, hvorfor er det så vigtigt for os mennesker at sidde bag ved skærmen og lige give en stikpille? Hvad fanden går det ud på? Hvad går det ud på at lige komme af med noget? Er det fordi, vi har noget, vi ikke har kigget på i os selv? Er det fordi, vi enten er misundelige på, ikke på udseendet, men på indsatsen? Hvorfor i alverden skal man lige komme med sådan en holdning? I stedet for bare at sige, også god dag til dig. For hvis det her menneske egentlig ikke har nogen dating-interesse hos dig, then why? Hvad er det for en verden, vi lever i, hvis vi ikke booster hinanden, men river hinanden ned? I virkeligheden er det jo en verden, hvor vi er så bange for ikke at selv være gode nok, at det er lidt rart at lige tale til et andres fejl. Vi er så dømmende. Vi er så dømmende mennesker. Det er faktisk lidt skræmmende. Og i virkeligheden, så dømmer vi jo mennesker. Fordi hvis der er noget, vi er, så er det dømmende af os selv.
Mennesker i overskud, de hjælper andre. Mennesker i underskud, de spiser andre. Og vi er jo bare nødt til at være ærlige og sige til os selv, at, og det kan jeg da kun selv sige, hvis jeg virkelig er nede i energien, det har været for hårdt, og for hårdt er faktisk lige med, jeg har sgu glemt mig selv. Så har jeg ikke overskud til at se på boostende mennesker, eller mennesker, der har det fantastisk. Fordi mit mindre værd, eller min egen indre lille kritiker kommer og siger, fuck, jeg gider fandme da ikke se på sådan nogen. Når jeg sådan kigger på min krop nu, og jeg kigger på mig selv nu, så kigger jeg også på, hvordan kan jeg optimere mit liv, i stedet for, hvordan kan jeg kritisere mit liv. Det er okay at have en sund fornuft, og sige, jeg kan godt blive bedre til det der. Men det er sgu ikke i orden at sige, hold kæft, for jeg er dårlig. Medmindre du virkelig er dårlig og doven og ugidelig. Men så er der nok en anden grund. Så har du nok glemt at nøse og nære dig selv, tænker jeg bare. Nå, jeg vil træne mine ben. Ciao.